rigtig godt ved VL-døgn, det er et arrangement, hvor vi giver den fuld gas, hvor vi bruger alle de penge, vi har på at skaffe de allerbedste foredragsholdere og få de bedste og mest indflydelsesrige politikere til at komme. Målet med programmet er inspiration. Vi har valgt nogle personer, som alle kommer og fortæller deres historie, deres succeshistorie, deres ikke så heldige historie. Og så har vi sat dem sammen med nogle personer i nogle paneler, hvor vi med spørgsmål fra tilskuerne og fra deltagerne får alle deres guldkorn frem på en anderledes måde. Jeg skal holde indlæg om vækst, om hvordan man skaber vækst i en verden, der ikke vokser. Det har vi rigtig mange gode eksempler på i Novozymes, og en af de karakteristiske ting for os er, at vi har gjort det ved at gøre tingene modsat af det, der ellers er god latin. En deltager på årets VL-døgn kan forvente at komme hjem med nogle idéer, noget inspiration, nogle tanker omkring, hvad man kan gøre i den virksomhed, man nu arbejder i, og forhåbentlig også nogle nye kontakter og nogle gamle kontakter, man kan tale med længe, som man så har fået genopfrisket forbindelsen til.